alle sammen. Jeg vil godt vise jer fransk manikyre i dag, men jeg har sådan set lavet det, fordi at det tager 100 år om at tørre, så jeg har bare lagt det her, og der har jeg bare taget den her neglelak. Jeg lige pille det der snor, der hedder der. Det er lidt, så kan jeg ikke røre med neglelakken eller. Og så har jeg bare taget og kørt den sådan hen ad neglen, men ja, okay. Og jeg har lige lidt neglelak rundt omkring, men det skal I ikke lige tage af. Det fjerner jeg bedst. Men når det så er helt tørt, så tager jeg den her på. Og den ene hånd, den er tør, så jeg vil lige tage det her på. Det er egentlig bare en topcoat med lidt glimmer i. Og det der glimmer der, det giver ikke engang glimmer. Så der kommer et lille stykke glimmer en gang imellem. Så det er okay nok. Jeg kan godt se, at det giver ikke meget glimmer. Find neglen. Og den hen. Jeg kan ikke rigtig se glimmer, så det er skam helt fint for mig. Og jeg overvejer også lidt at lægge det her på tæren, men jeg ved ikke, om jeg gider i dag. Nu bliver det okay pænt. Du har fået en sms. Det er ligesom lidt svært at tjekke, når du ligger på noget. Jeg er da ligeglad. Det gider du godt. Det er min lader. Så har jeg fået lagt det på hele den her hånd, og det er bare sådan. Altså, se, du kan godt se, den giver ikke meget glimmer. Den giver sådan lidt glimmer, og det er fint nok, fordi at jeg har ikke lige nogen topcoat endnu, der skal jeg lige købe. Fint, at den tør ud. Ikke så fedt. Den anden hånd er faktisk også tør, så jeg kan lige så godt lægge det der. Grunden til, at jeg ikke ligger det sådan, altså jeg tager her, så tager jeg og kører den henad her, i stedet for nedad, fordi at når man kører den ned, så får du dobbelt så tyk lag på, så tager det bare milliarder om at tørre. Så det gider jeg ikke bruge en tid på. Så ja. Jeg fjerner, jeg tager bare et tyndere lag. Okay, det kommer selvfølgelig an på, hvilken hvid jeg bruger. Hvis det er sådan tyk, sådan tynd, der næsten ikke giver noget farve, så tager jeg selvfølgelig 2 lag på. Men sådan en hvid har jeg aldrig set, så det regner jeg ikke med, der findes. Ja, okay, det er det. Men jeg overvejer lidt. Jeg vil ikke. Hun sidder lige og synger her bag mig. Lækker. Men jeg har ikke rigtig jeg undskylder virkelig, at jeg ikke har fået lavet video her på det sidste, men jeg har ikke haft tid. Vi startede i skole, og så fik jeg en computer, og den skulle jeg lige lære sådan ordentligt at kende, og hele weekenden har jeg sovet sammen med nogen og sådan noget, så jeg har ikke rigtig haft tid. Det beklager jeg virkelig. Hvad hedder det nu lige? Jeg vil godt komme med nogle forslag, seriøst virkelig meget gerne, til nogle videoer, jeg kan lave, og det har jeg sagt de sidste mange videoer. Men der kommer ikke nogen forslag, og derfor får jeg ikke lavet så mange videoer, for jeg aner ikke, hvad jeg skal lave. Jeg har lavet alle de der basisvideoer, eller hvad man kan sige. Jeg laver vist en DIY i morgen, men jeg er ikke sikker. Måske da jeg lige gider om må. Der er min mad. Skal jeg bestemme. Jeg beklager lige, at man ikke sådan rigtig får det meste af mit hoved med, men ja. De ser sådan noget nu. Og jeg er rimelig tilfreds. Det er næsten tørt, og
ja, det her, det er sådan et okay resultat, at jeg kun har lavet det et par gange før. Undskyld. Så ja. Vi ses alle sammen. Hej hej.